Nordsøstien har slået et par knæk, og vi er faktisk ført helt ned til stranden foran lagunen. Det er et fantastisk sted. Og hernede er det jo oplagt at lave en aktivitet ude på det lave vand. Hvad er det, vi kan lave her, Ole? Jamen, vi kan lave en masse ting. Hvis vi, eller når vi går ned over stranden, så alt det, der er skyllet i land, det springer selvfølgelig i øjnene. Men når man nu sidder og kigger ud over den her blå flade, så står man jo og filosoferer lidt over, hvad man der gemmer sig under overfladen af vandet. Og hvis man vil undersøge det, så kan man faktisk for meget billige penge anskaffe sig noget rigtig godt udstyr, noget simpelt udstyr, og så kan man gå i gang. Og det udstyr kan man have med på turen til stranden, eller man kan have det til at stå i sommerhuset. Det fylder ikke ret meget og vejer ikke ret meget. Og det, som jeg anbefaler i første omgang, det er jo det redskab, det net, der hedder en rejehov. Og det fås i alle mulige størrelser. Og går man ind i en butik, der handler med fiskegrej, så vil man, det er ikke sikkert, at de lige har dem til at stå, men så kan man i hvert fald få dem til at bestille dem hjem. Så det er nemt at anskaffe, det vi kommer til at tale om nu. Du vil altså sige, at det er meget bedre end at bruge de her små, runde daftnet, der står alle steder. Man skal altså bruge et rejestrygenet her på kysten. Vi skal have noget med en vis maskestørrelse i, og der er rejenettet glimrende, og det er glimrende på den måde, at der er en skarp kant, en trækant forneden, der kan man kan skubbe hen over bunden, og på den måde fanger man flest dyr. Så det er helt afgjort, okay. Det rigtige net. Og de kan få se ned i børnestørrelse og op til voksenstørrelse. Når man så har gået en tur med rejenettet, lavet et skarp hen over bunden og forhåbentlig fanget nogle dyr, så går man ind og der har ind til stranden, og der har man så et lupglas til at stå. Et lupglas kan købes det samme sted som med rejehorn, og er altså et glas, hvor der i låget er en lup, så når man kommer dyrene, man har fanget ned i glasset, så vil man kunne se dem forstørret igennem låget. Og det er jo en indsigt i en verden, som man ikke sådan har adgang til ellers at se en reje dybt i øjnene og se følehornen og så videre. Det er et fantastisk skue. Du har lige her foran lagunen, ud på det lave vand, vi kan høre bølgerne i baggrunden her, der har du lige lavet sådan et par træk med rejehorn. Hvad har du fanget? Jamen, jeg har fanget nogle små sandrejer her, og det er jo en helt skulptural kunstværk. Det er jo så et fantastisk spændende dyr, så anderledes fra de dyr, man ser på landjorden. Så det er jo en af grundene til, at man skal gøre de her ting. Hvis man nu ikke kender de ting, som man fanger ude i vandet, så kan man købe sig en plastikdu, der jo er meget solid og meget holdbar, kan slæbes med alle mulige steder. Og på den du er der nogle billeder af de typiske dyr, man fanger, så man kan finde frem til navnet på dem. Og når man har gjort det, så er det jo oplagt at gå på biblioteket eller til boghandleren og anskaffe sig en bog og læse lidt mere om det. Og det er jo sådan med alting, at ved man lidt om det, så øges interessen, og så ved man lidt mere og lidt mere og lidt mere. Og på den måde, så får man tilfredsstillet sin nysgerrighed på en meget fin måde. Det skal i de her små sandrejer, jeg står og kigger på nu i sådan et observationsglas fra siden af. De ligner faktisk sådan nogle små levende sandklumper med ben nedenunder. Ja, det gør de. Det er utroligt godt kamufleret. Ja, det må man sige. Man ser dem ikke, hvis man går og kigger ned i vandet. Der skal man altså bruge et eller andet redskab til at indfange dem og så se dem her. Og når man er færdig med at studere dem, så skal man selvfølgelig forsigtigt hælde dem tilbage i vandet, hvor de hører hjemme. Sådan er det jo med alle de ting, vi henter i naturen. Jeg har samlet lidt opskyld i en opvaskebalje, og jeg har forskellige ting her. Hvad er det typiske her på østkysten? Jamen, hvis vi kigger på den brand, der ligger inde på kysten her, så er der jo en musling, der særligt springer i øjnene. En meget aflang, smal musling, der giver mindelser om en kniv, og derfor er det ikke så underligt, at det hedder en knivmusling. Og knivmuslingen er jo en af de muslinger, der ligger gravet ned i sandbunden og suger vand til sig og filtrerer det for den næring, som muslingen skal bruge, og det overskydende vand og affaldsprodukter, den puster den så ud igen. Så den har altså et meget langt rør, et meget langt sugerør, den både kan suge med og puste med ned fra sin placering i bunden. Så har vi en anden typisk ting her, en helt blå muslingeskal, der meget tit optræder som en hel musling, altså hvor de to skalhalvdele, de sidder sammen. Og den blå farve, den fortæller os jo allerede navnet, at det er en blåmusling. Og blåmuslingen er særdeles almindelig og sidder jo i store banker
i store muslingebanker. Og det gør det, fordi muslingen den svømmer rundt i vandet og smager på vandet. Og de steder, hvor den kan smage, at her sidder der nogle andre muslinger på en pæl eller på en sten eller bare oven på en anden, der vil den også gerne være. Et meget socialt dyr, kan man sige. Og så sætter den sig oven på de andre muslinger, spænder sig selv fast med en tråd, en bysustråd, der ligner sådan et edderkoppespind. Og der sidder den så, indtil stedet ikke passer den mere. Vandkvaliteten skifter måske, så kapper den trådene, og så kan den svømme ved hjælp af bevægelser i skallerne, så kan den svømme hen til et nyt sted, hvor den så synes, det er mere spændende at sidde. Jeg siger, det er faktisk som om, der er sådan nogle små, hvide skallerkrater næsten her oven på blåmuslingen. Hvad pokker er det for noget, Ole? Ja, men det er også en helt typisk ting. De ligner sådan nogle små vulkaner, der sidder ovenpå, og det er børneudgaven, babyudgaven, der sidder på den her, de er meget små, ikke meget større end et godt stort knappenålshoved. Og det er roeren, der jo sætter sig på alt, hvad der står stille. Muslinger, sten, både, der ligger lang tid stille i en havn osv. Der sætter der sig roer overalt, og de har de her nederdrægtige, skarpe kanter, så hvis man træder på den, så kommer det til at, i bare til i hvert fald, så kommer det til at bløde. De er meget, meget skarpe, men et typisk dyr herude også. Så har jeg fundet en lang brun bladplante, der også er skyllet ind. Ja, og det er jo da en lækker sag, fordi hvis man finder den lidt friskere end den, du har fundet der, så kan man jo spise den. Jeg ved ikke, hvor udbredt det er at spise tang nu om dagen. Det er det vel i forbindelse med sushibølgen, der spiser man vel tang. Men sukkertangen, du står med der, er jo særdeles velsmagende, og kan efter en tur i noget ferskvand, så kan den indtages også. Så smager den ganske udmærket. Det er jo spændende at høre om noget af det, vi kan finde her på Østkysten. Ja, der er nok at gå løs på. Det ser sådan ud.